Lige siden Dingo far var en lille bitte Dingo Beb, så har han elsket Manchester United. Jeg har blødt igennem de seneste 10-15 år, og det har været en forfærdelig tid som Manchester United-fan. Men nu, for første gang i mit liv, takket være Just Eat, så har de skaffet mig en drømmetur til Old Trafford, hvor jeg skal ind og se intet mindre end Champions League. Og faktisk, så har jeg fået æren af at gå med ind på selve græsset, hvor jeg åbenbart skal ruste en eller anden Champions League-bold sammen med en masse andre mennesker. Men først, så skal vi lige til København. Det vi ser her, det er et freaking hammerende psykopatisk spændt Dingo far. I kan se, inde i spejlet her, der er jeg spændt mand, der kan sætte mig igen i shaker. På et overvejet luksusliv, jeg lever. Dobbelt seng på Scandic, og der er 700 meter hen til lufthavnen. Altså alt for stort til mig. Jeg kan godt fortælle jer, jeg skal bruge så meget vand, at Scandic tænker, hvad sker der for vandregningen i år? Så sætter jeg tæt her, hvor du bare kan gøre, og så ser vi til, at det er fuldt. Jeg har lavet Danmarks vildeste setup. Så Chelsea, så skal jeg være i bad i 45 minutter, hele anden halvleg. Let's fucking go, bro. Efter overnatningen var det bare fuld smæk til England. Superior room, simpelthen. Alt for stort værelse til én mand, men hvor er det lækkert, altså. This is UK, and this is Dingo far. You know, this is Danish, my name is Dingo. And I'm here. Jeg glæder mig, fordi nu skal vi ned i en football shirt psykobutik. Fucking fede retro, tror jeg. Der skal vi ned nu. Det her er stedet. Grunden til, at vi tager til Manchester. Guldkortet skal i gang. Ej, jeg er himlen. Jeg er himlen rød. Det blev lækkerhed. Selvfølgelig Højlund. Men udover at se United spille, så er mit største mål med den her tur at møde den danske viking Rasmus Højlund. Det er Danmarks nye wonderkid, og jeg tænkte, det her, det var den perfekte mulighed for endelig at møde Rasmus Højlund, fordi før vi skulle ud på banen, skulle vi nemlig stå i samme tunnel som spillerne, og jeg tænkte, det var den perfekte mulighed for at få enten en lille autograf eller et lækker selfie af den danske viking. Men inden da, så skulle vi lige have nogle varme tøjer. Van Nistelrooy, my man, skoles på den bedste midtbanespiller i verden. Fuck, det er faktisk de fede dem der, mand. Cantona. Det må koste 1 milliard. Prøv lige at vende om, Det er enormt. Jeg skal op i Excel. Efter alt for mange timer prøverummet, så har vi fundet 2 trøjer i hvid, og hvem har bagpå. Jeg vil sige, at det er en lidt underhudlet mand, men det gennem i branchen. Har vi tæppet. Og den samme visor, ikke nogen. Og den er flot. Det går til tøjet. Manchester City. Det er altså bare old school lækkerhedsstil her. Lad os se, hvad det kan. Det ser beskidt ud, mand. Man kan bare se olien her. Bon appetit. Lille hygge opvarmer. Godt til os. Han er gang i en. Ej, en lille øl. Lille øl, hvad sker der? Det er det, du ikke ved af. Vi skal ud til taxa nu. Jamen, så er det bare chokken. Ja, her. Det er jo kæmpe, det er. Det er lille større end Brømmestad. Old Trafford. Det er simpelthen sindssygt. Just Eat, så jeg simpelthen sørger for, at vi lever som konger i dag, så jeg. Let's go. Hello, cameraman. Endelig var vi ankommet til paladset. Og det var nu tid til Mission Højlund. Men først skulle vi igennem en flere timer lang safety training. Det eneste, vi har fået at vide, vi ikke må gøre, det er at glide, falde over sin ben eller stå på de hvide linjer. Nu skal jeg ind, skal glide. Og jeg blev kittet ud i det varmeste gear og begyndte at planlægge, hvad jeg skulle sige til Højlund. Men da vi kom ned til tunnelen, så fandt jeg ud af, at det var den præcis modsatte tunnel, Højlund han befandt sig i. Og det var som om det hele, det rablede for mig, lige indtil vi blev kaldt på banen. Vi rører græsset. Der er 2-1 græs. Og ja, jeg har selvfølgelig stadig græsset, og det sælges til højst bydende. Det var en fuldstændig absurd følelse at stå inde på banen sammen med spillerne og høre alle de mange råbende tilhængere og føle sig en del af fanbasen i virkeligheden og den klub, jeg har fulgt bag tv'et hele mit liv. Og lige da vi kom ned til vores pladser, så scorede The Danish Vej. Rasmus Højlund! Er det offside? Så kan jeg officielt ikke mere. Jeg ved, han tager den. Fucking bare. Er vi klar til nu igen? Jeg er så dårligt dækket op. Og
selvfølgelig kan Onana ikke redde en fucking bold. God røv, Bernardo. Jeg synes, tre 5-star skillers, vi har her. Det er fedt, at spille noget indtil. Vi har Leo Ferdinand og Paul Scholes og legende i branchen, Norman. Men trods et misset straffespark, så scorede de selvfølgelig et sekund efter, og vi endte med at tabe kampen. Selvfølgelig nederlag, United. Nederlag. Det var en fuldstændig vanvittig oplevelse, og noget jeg vil huske resten af mit liv. Men det her, det var ikke nok for Dingo-far. I sekundet, jeg kom hjem, skrev og ringede rundt til alle de mennesker, jeg tænkte, der kunne have den mindste mulighed for at sætte mig i kontakt med legenden Rasmus Højlund. Jeg skrev til JK, Johan fra fodboldregionen, min gamle skraldemandsroommate, til Højlund ham selv. Jeg har simpelthen kimet alle mennesker ned, men pludselig svarede JK, at han måske kunne sætte mig i kontakt med Højlund. Så jeg bookede det første fly tilbage til Manchester og ringede til mine bedste kammerater, Art og Blob, og hørte dem, om de ikke ville være med på den her rejse. Og fordi alt var in a rush, så havde jeg simpelthen glemt at tjekke os ind, så vi fik en bøde på 400 kroner. Jeg havde booket fly til det forkerte sted i England, så vi skulle tage en togtur på hele 4,5 time, hvor togbilletten kostede 800 kroner per mand. Alt gik galt, men vi kom endelig frem til Manchester igen. Så, ny dag, nyt hotel. Det lugter lidt som en pissoir. Ja, det lugter som en pissoir, det her. Ej, hvor hyggeligt egentlig. Det mener jeg, det er cute. Ej, det er faktisk hyggeligt, det her. Men vi har tv. Fuck, det ser skønt ud. Det er fint. Jeg synes, det er hyggeligt. Men dagen efter var vi 100% klar til at møde Højlund. Jeg har været her siden kl. 4 i nat. Jeg købte Højlund halskæde, og Højlund, jeg venter på dig, brormand. Kom nu, Højlund! Højlund, vi løber for dig, brormand. Kom nu, baby. Spiller bussen. Højlund, sig lige hej til os. Kom, sig hej til os, Højlund. Jeg er jo alt for lav til det her. Det er løgn. Er det kommet? For helvede. Og efter vi har snakket med JK, så gav han os den vanvittige nyhed, at Højlund måske ville skrive til os efter kampen. Og med den fuldstændig vanvittige nyhed, så skulle jeg selvfølgelig have en ny trøje. Maxosbo eller Maxos. Men vi fik simpelthen ikke lov, der er lukket, så du kan kun komme og lægge din trøje der. Så nu har jeg bare købt din nye trøje. Jeg vil have Maxosbo, så jeg ved ikke, hvad vi gør. Men i hvert fald, nu har jeg endnu en trøje, så 4 trøjer på en uge. Det var den fedeste oplevelse nogensinde. Endelig at se Manchester United vinde på hjemmebane. Og så endda se 2 overtidsscoringer af manden ham selv, Scott McTominay. Men efter kampen, så ventede og ventede og ventede vi. Og der kom aldrig nogensinde en besked fra Højlund. Men søgningen stopper selvfølgelig ikke her. Dingo-far is on a mission, og er der nogen af jer, der kender nogen, der kender nogen, der kender nogen, der måske kan skaffe Højlund til mig, jamen så send det min vej. Og tusind tak til legenderne i branchen fra Just Eat, der simpelthen gjorde det muligt for Dingo-far endelig at se hans yndlingshold spille. Hvis du også vil have muligheden for at vinde unikke Champions League-billetter, jamen så er det eneste, du skal gøre bare, lave en bestilling ind på Just Eat for minimum 75 kroner. Husk at bruge med rabatkode Dingo, så du får 20%, og så får du altså en spin på et lykkehjul, hvor muligheden for unikke Champions League-billetter er blandt de mange fede præmier. Tilbuddet det gælder dog kun frem til den 26. oktober, så skynd dig. Før det er for sent. Og hvis du ikke vil misse en video, hvor vi måske møder manden ham selv, Højlund, så husk at subscribe til kanalen. Og ellers, så kan du bare se en video lige her.